Det er lørdag. Og det betyder, at det er blevet tid til endnu et afsnit af Se Ikke Dette. Hvis du er ny til det her koncept, hvis du er ny til den her kanal, så er det her en advarsel. Den her kanal hedder ikke bare Se Ikke Dette, det er en advarsel. Hvis du nemt lader dig skræmme, så skal du ikke se det her. Fordi det er meget skræmmende. Den eneste årsag til, at jeg gør det, det er fordi, I tvinger mig. Så er den ikke længere. Men den eneste regel, der er i Se Ikke Dette, det er, når først du er startet, så kan du ikke hoppe ud igen. Så hvis du nemt lader dig skræmme, så lad være med at starte på det her, for du må ikke stoppe. Der sker slemme ting for dig, hvis du stopper. Jeg aner ikke, hvad det skulle være, men der er noget. Er ikke rigtigt? Se. Dagens short horrorfilm hedder Don't Look Back, altså Se dig ikke tilbage. Og det er jo ret meget det tema, som vi jo er svært glade for på den her kanal. Ting, der render rundt bagved os. Men lad mig ikke spille mere af din tid. Heller ikke din tid. Og lad os bare komme i gang. Okay. Kina, Japan. Noget af den dur. Korea, whatever. Kina. Tror jeg. Jeg kan ikke nå at se noget. Øj, det har været en trælsdag. Det har det. Det kan jeg godt se. Ja, klokken er mange. Der er ikke nogen, der er på banegården. Virkelig, virkelig surt. Der er en der. Han vælger at gå hjem. Leder efter en adresse, tror jeg. Jeg tror, han bruger en GPS. Ja. Drejer lige. Her. Selvfølgelig skal du igennem den. Og her kommer titlen. Don't Look Back. Bare genialt, ikke også? Ja. Du ved godt, du ikke skal gå igennem. Ja, I er jo så heldige, at I kan jo skrue en lille smule ned for lyden til at gøre det. Jeg kan høre på lyden, at det bliver rigtig træls. Der er en edderkop! Der er en edderkop. Undskyld. Okay. Og jeg skulle lige til at blive bange for en Bill. Det er Bill Gates. Det var da ikke noget. Men det lød som om der var en mere. Gjorde det ikke? Fuck, man. Det er bare total terror. Er det de lyde der? Hun har ikke brug for hjælp. Hun har ikke brug for... Du vil gå forbi hende. Du går forbi hende. Du går forbi hende. Er du der? Og I kan ikke se. I kan ikke se. Fordi jeg er i vejen. Der er I sådan rimelig heldig. Nej, lad være med at kigge. Lad være med at kigge. Lad være med at kigge. Og hun smiler. Oh my god. Oh my god. Oh shit. Lås. Alle lås. Alle lås. Sæt en stol for døren. Lad være med at stå op ad døren. Lad være med at stå op ad døren. Op på værelset. Op på værelset. Gemt under sengen. Ind i skabet. Ring efter politiet. Det lød som om der er en, der løb udenfor. Gjorde det ikke? Det var det. Tak fordi I så med. Det var en stille og rolig film.
Nej. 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 Fuck nej. Den skal smøres, den dør der. Det er seriøst, den skal virkelig smøres. Hvordan kan den larme så meget? Nej. Slut nu. Slut. Hvad laver du? Okay. Backrooms vibe. Lad være med at kigge dig tilbage. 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 Nu skal hun ikke kigge sig tilbage. Nej, ikke sådan noget. Oh, fuck. Så godt. Og subscribe.